Der er aspartam i Panodil Hot, oral suspension, 500 mg. Og der står, ind under i varedeklarationen, der står der aspartam, E951. Og E951, det er aspartams E-nummer, så det kan også stå listet, når det er. Så det er i den medicin, det er også i meget andet, i kolesterolnedsættende medicin, astma-medicin, psykofarmaka, antidepressiv medicin, børnemedicin, listen er lang. I kan se mere nede i linket nedenfor, faktisk et kommentar, der kan du se, hvor der ellers er aspartam i medicin. Så får du en komplet liste. Følg med herinde på kanalen for at se mine ugentlige videoer, og læs også mere ind på aspartam.dk. Der er masser af information omkring, hvor der er aspartam i, men også aspartamfri produkter med mere. Og vi ses i den næste video.